ikke nok med, at vi voksede op med den, så var vi også en del af den sidste år, og vi fornemmede begge to, hvor magisk en stemning, der var omkring den kamp. Og nu er det jo ikke os alle sammen, der får lov til at stå og synge nationalhymnen i den røde trøje, vel? Så det er jo dejligt. Altså, det er en fin en finale, hvor man får lov til at gøre det, og det er en speciel følelse. Jo, men altså, også som sådan også generelt dagen er fed, og man kan bare mærke, at den eneste kamp, der blev spillet, og det hele København summer, og det gjorde det også der, og vi var ikke i tvivl om betydningen af kampen, og vi kunne mærke fansene, altså det var helt vanvittigt, og det ser vi selvfølgelig frem til. Vi håber, der kommer så mange som overhovedet muligt. Det var en fantastisk kulisse sidste år. Vi er også selvfølgelig over, at vi ikke fik det resultat, vi gerne ville, men det har vi så, kan vi få lov at revanchere nu, og det vil vi gøre alt for. Så det er en fed dag og med en fed kulisse. Så. Jeg ser det som svært at sammenligne den her kamp på torsdag med tidligere kampe mod Silkeborg, fordi det er bare en pokalfinale, hvor at det er knald eller fald. Der er et hold, der har en pokal i hånden efter, og det andet, som sidder skuffende tilbage. Så vi kan ikke rigtig tænke så meget over vores sidste opgave, fordi det her det bliver en speciel kamp. Og jeg tror, det er vigtigt, at vi bare griber den anden som værd i en finale, uanset størrelsen på modstanderholdet. Vi ved godt, at vi er favoritter i forhold til sidste år. Der var det meget mere jævnbyrdigt i forhold til favoritværdigheden før kampen. Men det er slet ikke ens betydning med, at vi har vundet. Vi ved, hvor meget det kræver i sådan en finale. Som Nara også sagde, så er det en finale, og vi ved, at begge hold kommer med alt. Vi går rigtig godt kørende lige i tiden, og vi har spillet flere af de her rigtig store kampe på det seneste. Vi ved, hvordan man mentalt skal sætte sig op, og spændingsniveauet, det handler om. Og vi ved også godt, at hvis vi rammer vores niveau 100%, så burde vi også få et rigtig godt resultat. Men det kræver også, at vi gør det. Hvad alle mulige andre Superliga-trænere siger om kampen, det er nok noget af det sidste, vi skal forholde os til. Det er klart, at de prøver bare at lægge et pres over på os. Det er ikke det, der gør det. Det er presset for os selv. Det er presset for... Jamen, vi ved, hvor tæt vi er på at skabe noget stort herude, og vi vil gøre alt for at færdiggøre tingene, og det kræver en rigtig god præstation på torsdag. Ja, det er specielt at spille på hjemmebane i parken, for det bliver virkelig på hjemmebane. Det er der ingen tvivl om, at vores fans kommer til at overdøve, hvad der nu kommer med af Silkeborgenser. Så det er en enestående stemning, som vi glæder os til at mærke, fordi at, som Rønne også var inde på, hele dagen op til er bare specielt. Jeg kan huske, sidste år sad vi i fjernsyn og så, hvordan de gik march inden for Nyhavn. Og der er bare noget unikt over den dag, så nu handler det om at få et resultat, vi kan bruge den her gang. Vi kender passionen herude, specielt også for fansene, og det er jo klart at også mærke på dem, hvor meget det betyder. Giver også et boost. Altså, og selvfølgelig at se det, at det var sjovt jo, og det var fedt, og jeg kan også huske, at analytikeren der, han havde lavet en film, hvor han har sat alle vores nærmeste, hvor de havde lavet en lille video hilsen til os og sådan noget, og der sad man jo lidt, ikke, altså selvom man er stor tough fodboldspiller, så knep de sgu lidt, altså så det er følelser, og som jeg sagde før, så handler det bare om at bruge dem rigtigt og finde det her spændingsniveau. Det er en stor kamp, jeg vil sige, at der har vi måske en fordel lige at vide, vi har spillet flere af de her større kampe, end Silkeborg måske har, men det kan vi kun bruge, hvis vi udnytter det på den rigtige måde.